Er den ude eller ikke ude? Hvad? Du ved, den er ude. Du må nok hellere bare tage en replay. Nå, du tog den lige der, eller hvad? Nå, vi tager 15 meter, siger den. Fordi den står til en, til en wedge over på, på skærmen. Man tror, der kommer et indspil. Er det sådan, så jeg kan få jer til at stoppe den her? Ja, vi bare stopper. Nu er klokken over 10. Ja, vi stopper. Bare lige potte ud, så... Du kan godt få det færdigt, så bare prøve det færdigt. Jo, prøv at... Ej, nu har jeg bare lige lavet sådan en smidseskud, det er det, jeg ved ikke. Det er der lige.